Hej, velkommen på Efterskolen Solgården. Mit navn er Søren Andersen, og jeg er forstander her på stedet. Og det er jeg faktisk ret stolt af at være. Det er af forskellige grunde. To af dem er, at for det første så har vi en mega dejlig lærerstab, som er lynende god til at undervise. Og dernæst så har vi nogle fede faciliteter, som jeg egentlig også har lyst til at vise dig. Så hvis du har tid, så kom med indenfor, og så kigger vi lidt på dem. Velkommen indenfor på Solgården. Vi står inde i vores dejlige hal. Det første, jeg vil sige noget om, det er dog faglighed. Når det gælder det faglige og det at gå i skole her, så er vi optaget af at møde dig der, hvor du er, og så rykker vi sammen derfra. Efterskole, det betyder også et hav af forskellige valgfag, og der har du mulighed for at vælge en hel række af forskellige valgfag, blandt andet badminton, men du kan også få motor, og du kan få kreativ linje, og du kan få alt muligt ind imellem. Noget af det, vi sætter særlig fokus på, det er musik og sport. Og inden for sport, der er det særligt badminton, og så er det fodbold, og så er det volleyball. Så velkommen til at vælge lige præcis det, du har lyst til. Os, der er ansat her på Solgården, vi er optaget af at være sammen med unge mennesker, og det brænder vi faktisk for. Så derfor har vi lyst til at være sammen med dig og bruge tid sammen med hinanden. Så er vi optaget af den her bog, Bibelen. Bibelen har et budskab til os mennesker, som er vigtigt og som vi sætter fokus på her på skolen. Vi ønsker, at du skal lære Bibelen at kende og lære Gud at kende igennem den her bog. Så hjertelig velkommen på Solgården. Du er velkommen til at booke en rundvisning og komme forbi og se skolen og de dejlige faciliteter, vi har her. Hej!